Hej, jeg læser fra det gamle testamente 1931. Første kongebog, kapitel 22, og det er det sidste kapitel. De holdt sig nu rolige i 3 år. Der var ikke krig mellem Aram og Israel. Og i det 3. år drog kong Josafat af Juda ned til Israels konge. Da sagde Israels konge til sine folk, jeg ved jo, at Ramot i Gilead hører også det, og dog rører vi os ikke for at tage det for Arams konge. Og han sagde til Josafat, vil du drage med i krig mod Ramot i Gilead? Josafat svarede Israels konge, jeg som du, mit folk som dit, mine heste som dine. Josafat sagde fremdeles til Israels konge, spørg dog først om, hvad Herren siger. Da lod Israels konge profilerne kaldte sammen hen ved 400 mand og spurgte dem, skal jeg drage i krig mod Ramot i Gilead, eller skal jeg lade være? De svarede, drag derop, så skal Herren give det i kongens hånd. Men Josafat spurgte, er her ikke endnu en Herrens profet, en af herrens profeter, vi kan spørge? Israels konge svarede, her er endnu en mand, ved hvem vi kan råd spørge Herren, men jeg hader ham, fordi han aldrig spurgte mig godt, kun ondt. Det er Mika, Jimnas søn. Men Josafat sagde, således må kongen ikke tale. Da kaldte Israels konge på en hofmand og sagde, hent hurtigt Mika, Jimnas søn. I midlertid sad Israels konge og kong Josafat af Juda, iførte deres skrud. Hver på sin trone i Samarias portåbning, og alle profeternes både foran dem. Da lavede sit kia Kinanas søn sig horn af jern og sagde, så siger Herren, med sådanne skal du støde armerne ned, til de er tilintetgjort. Og alle profeterne spurgte det samme og sagde, drag op mod Ramot i Gilead, så skal lykken følge dig, og Herren vil give det i kongens hånd. Men budet, der var gået efter Mika, sagde til ham, se, profeterne har alle som en givet kongen gunstigt svar. Tal du nu som de og give gunstigt svar. Men Mika svarede, så sandt Herren lever, da Herren siger mig, det vil jeg tale. Da han kom til kongen, spurgte denne ham, Mika, skal vi drage i krig mod Ramot i Gilead, eller skal vi lade være? Da svarede han, drag derop, så skal lykken følge dig, og Herren vil give det i kongens hånd. Men kongen sagde til ham, hvor mange gange skal jeg besværge dig, at du ikke siger mig andet end sandheden i Herrens navn? Da sagde han, jeg så hele Israel spredt på bjergene som en hjort uden hyrde. Og Herren sagde, de folk har ingen herre. Lad dem vende tilbage i fred, hver til sit. Israels konge sagde da til Josafat, sagde jeg da ikke, at han aldrig spurgte mig godt, kun ondt. Da sagde Mika, så hør da Herrens ord. Jeg så Herren sidde på sin trone, og hele himmelens hær tog til højre og venstre for ham. Og Herren sagde, hvem vil døre Akrab, så han drager op og falder ved Ramot i Gilead? En sagde nu et, en anden et andet. Men så trådte en ånd frem og stillede sig foran Herren og sagde, jeg vil døre ham. Herren spurgte ham, hvorledes? Han svarede, jeg vil gå hen og blive en løgnens ånd i alle hans profeters mund. Da sagde Herren, ja, du kan døre ham. Gå hen og gør det. Se, således har Herren lagt en løgnens ånd i alle disse dine profeters mund, de Herren har ondt i sinde imod dig. Da trådte sit kina en søn frem og slog Mika på kinden og sagde, at hvilken vej skulle Herrens ånd have forladt mig for at tjene til dig? Men Mika sagde, det skal du få at se.
Den dag, du flygter fra kammer til kammer for at skjule dig, så sagde Israels konge, tag Mika og bring ham tilbage til Amon, byens øverste og kongesønnen Joas, og sig, således siger kongen, kast denne mand i fængsel og sæt ham på trængselens brød og trængselens vand, indtil jeg kommer uskadt tilbage. Men Mika sagde, kommer du uskadt tilbage, så har Herren ikke talet med mig. Og han sagde, hør alle i folkeslaget. Så drog Israels konge og kong Josafat af Juda op mod Ramot i Gilead. Og Israels konge sagde til Josafat, jeg vil forklæde mig, før jeg drager i kampen, men tag du dine egne klæder på. Og Israels konge forklædte sig og drog så i kampen. Men Arams konge havde givet sine 32 ovenstyrere den befaling, I må ikke angribe nogen, være så høj eller lav, uden Israels konge alene. Da nu ovenstyrerne fik øje på Josafat, tænkte de, det er sikkert Israels konge, og de rettede deres angreb mod ham. Da gav Josafat sig til at råbe, og da ovenstyrerne opdagede, at det ikke var Israels konge, trak de sig bort fra ham. Men en mand, der skød en pil af lykke og fromme, ramte Israels konge mellem rimmene og bunden. Da sagde han til sin vognstyre, vend om og før mig ud af slaget, til jeg er såret. Men kampen blev hårdere og hårdere den dag, og kongen holdt sig oprejst i sin vogn over for armerende. Til aften skyndt blodet fra såret flød ned i bunden af vognen, men om aftenen døde han. Da solen gik ned, gik det råb gennem lejren. En hver drage hjem til sin by og sit land. De kongen er død. Så kom de til Samaria, og de jordede kongen der. Og da man skyllede vognen ved Samarias dam, slikkede hundene hans blod, og skørene badede sig deri efter det ord, Herren havde talt. Hvad der ellers er at fortælle om Akob, alt hvad han gjorde, elfenbenhuset han lod opføre, og alle de byer han befæstede, så jeg optegnet i Israels kongers krønike. Så lagde Akob sig til at hvile hos sine fædre, og hans søn Ahasja blev konge i hans sted. Josafat Asas søn blev konge over Juda i kong Akob af Israels fjerde regeringsår. Josafat var 35 år gammel, da han blev konge, og han herskede 25 år i Jerusalem. Hans moder hed Azuba og var en datter af Shishihi. Han vandrede nøje i sin faders Asas spor og vidt ikke derfra, i det han gjorde, hvad der var ret i Herrens øjne. Kun blev offerhøjene ikke fjernet, og folket blev ved at ofre og tænde offerind på højene. Og Josafat havde fred med Israels konge. Hvad ellers er at fortælle om Josafat, de helliggerninger han udførte, og de krige han førte, så er optegnet i Judas kongers krønike. De sidste af mandskørende, som var tilbage fra hans fader Asas tid, udryddede han af landet. På den tid var der ingen konge i Edom. Kong Josafats statholder byggede et tarseskib til fart på Ofir efter guld, men det kom intet ud af det. Da skibet gik under ved Esjon Geber, der foreslog Ahasja, Akabs søn, Josafat at lade sine folk sejle med hans, men Josafat afslog det. Så lagde Josafat sig til hvile hos sine fædre og blev jordet hos sine fædre i sin fader Davids by, og hans søn Joram blev konge i hans sted. Ahasja, Akabs søn, blev konge over Israel i Samaria i kong Josafat af Judas 17. regeringsår, og han herskede 2 år over Israel. Han gjorde, hvad der var ondt i Herrens øjne, og vandrede i sin faders og sin moders spor, og i Jeroboams, Nebats søns spor, han som forlidt Israel til at synde. Han dyrkede Baal og tilbad ham og krænkede Herren, Israels Gud, nøjagtigt,
hans fader havde gjort. Nu er det kapitel.